Velkommen til de journaliststuderendes aftennyheder. Mit navn er Anders Fly. Og jeg hedder Oliver Gohr. Med et potentielt folketingsvalg lige om hjørnet, er flere partierne allerede nu begyndt at forberede sig på valgkampen. Valgplakater har traditionelt set altid været en stor del af valgkampen, og producenterne melder allerede ud, at de har oplevet store bestillinger. Også selvom, at det går ud over klimaet. Nicoline Erbs Hillers-Bendtsen er folketingskandidat for Alternativet. Et parti, som satser på valgplakater til det kommende folketingsvalg. Jeg tror, man bliver nødt til at tage stilling til, at som et lille parti har man nogle meget faste rammer, man bliver nødt til at spille indenfor for at have en jordisk chance for faktisk at blive set. Og der er valgplakater nok en af de nemmeste måder at blive set i løbet af en valgkamp og gøre sig selv synlige, uden at bruge rigtig mange ressourcer på det. Men plakaterne har dog fået kritik for deres klimaaftryk, noget som partiet er opmærksom på. Givet vi kunne lade være, givet vi alle sammen kunne blive enige om, at valgplakater det var en ting, vi lagde på hylden. Hos Lasertryk i Aarhus Nord er de gået i gang med at trykke valgplakater til det kommende valg. I år er vi så vækstet endnu mere. Jeg mener, det er omkring 500.000 valgplakater, vi er på lige nu. Det, der er i pipeline, vi mangler at få produceret osv. ca. 20-25.000. Fabrikken er opmærksom på deres klimaaftryk. Der vi har været rigtig dygtige til at fortælle partierne, da vi sendte markedsføringsmateriale ud i maj-juni, hvor vi fortæller om, at vi svanemærker trykkeri og hvad vi gør for miljøet, og hvordan er vores specielt med valgplakaterne, hvad de er produceret på, de her kanalplader, som er miljøgodkendt. Men Nicoline Alternativet betyder leverandøren også meget, når det kommer til at være så CO2-neutrale som muligt. Leverandøren skal selvfølgelig levere nogle plakater, som er det bedste produkt set i vores øjne. Det er dem, som fokuserer på, at de udleder mindst. Det vil sige, at vores nye plakater, som bliver produceret, de er lavet i genbrugsplast, og så er de CO2-neutrale. Nicoline Erbs Hillers-Bendtsen er også opmærksom på genbrug. For os der handler det om at genbruge alle de valgplakater, som ikke er ødelagte i så høj en grad, at du ikke kan bruge dem. Hvornår valget finder sted, er dog stadig uvist. Og nu til kulturlivet, hvor Dansk Teater kunne fejre 300 års fødselsdag. Siden 1700-tallet har teateret været sted for kritiske og satiriske spejlinger af samfundet. Og selvom mange af os i dag finder samfundskritiske kommentarer andre steder, trækker forestillingerne hos Aarhus Teater altså stadig mange publikummer til. Nye som gamle. Marianne Nina Philipsen er historiker og arkivar på Aarhus Teater. Hun understreger, at teater ikke kun er for de gamle, de kultiverede og de rige. Vi oplever faktisk, at folk, der så unge mennesker, der er slæbt ind af deres gymnasielærer og se et eller andet, ikke? At de så kommer igen og igen på egen hånd. Og det er ikke bare til de forestillinger, som folk kender i forvejen, at folk tropper op. I de sidste 5 år, der har jeg oplevet, hvordan folk de simpelthen valgfarter ofte ned til studioscenen i en grad, som man ikke altid har været vant til at se. Fordi folk de begyndte at opleve, at det, der sker dernede, det er faktisk som er nyt og spændende, nye former, nye udtryksformer, også på klassikere, at det rent faktisk er værd at gå efter. Og det er ifølge Marianne ikke så mærkeligt. For selvom kunstformen er 300 år gammel, formår den stadig at være aktuel. Problematikker eller nogle tematikker, som er simpelthen fra i går og i dag og i morgen helt konkret, i de ting, der er op og vende i samfundet og blandt mennesker. I aften skal der være premiere på noget nyt. Det hedder et black box teaterrum, som man sådan begyndte at lave i, jeg tror, 50'erne og 60'erne, hvor man brød den fjerde væg ned. Selvom udtryksformen har ændret sig mange gange, er det stadigvæk teatrets rolle den dag i dag og skulle være presserende, ligesom det var for 300 år siden. God kunst, det altid skal hvad det hedder, virke oplysende, så det ikke bare er dekoration og fest, så man faktisk bliver klogere. I løbet af året er det jo ikke muligt at se mange flere arrangementer, der knytter sig til 300 års jubilæet for Dansk Teater. I næste uge kan alle unge mellem 18 og 27 komme gratis ind på flere af landets museer. Projektet K7 har til formål at lokke flere af de unge mennesker ind på Danmarks kulturinstitutioner, i et håb om, at de vil vende tilbage fremover. Stenemuseet er blandt de museer, som er med i projektet. Er det tænder, det der? Vejle Borgers tandpine, samlet i et glas, står der. De to biologistuderende, Benjamin og Mikkel, er en del af den målgruppe, som K7 forsøger at ramme. Jeg ved ikke, hvordan jeg forestiller mig, at de to bliver lagt sammen. På
På Stenemuseet i Aarhus kan man blandt andet opleve udstillinger om astronomi og videnskab. Stenemuseet det er et sted, som viser naturvidenskab og den kulturhistoriske del af naturvidenskab, altså hvordan vi mennesker er blevet hjulpet af naturvidenskab, og hvordan vi interagerer med den sådan i vores dagligdag. Okay, giv det dit hjerte. Det der. Yep. Hest. Giraf. Men forhåbentlig kommer der nogle unge forbi, som et eller andet spontant besøg. Når hov, var det ikke lige det her museum, der var med i det der K7-projekt, som så kommer og så ser os. Så sådan lidt øget besøgstal. Så er spørgsmålet bare, om de unge kunne finde på at benytte sig af K7-tilbuddet i næste uge. Men det er jo det så. Det er da meget fedt. Det kan være, det får nogle flere til lige at tage springet og så komme afsted og se, hvad der egentlig er de forskellige steder. Nu, det her det er jo ikke sådan et museum, man måske hører lige så meget om som Aarhus eller Moskov, men så kan det være, at man får lyst til lige at kigge forbi. Fonden Golden Days står bag projektet, og sidste år benyttede flere end 25.000 unge sig tilbuddet. I starten af 2022 valgte 40.000 danskere at lægge deres lån om. Den europæiske centralbank har i dag valgt at hæve renten med 0,75 procentpoint. Og det kan altså komme til at betyde, at nogle af de mange danskere, der valgte at lægge deres lån om, kan komme til at koste dem dyrt. Når vi taler om Grønland eller om Inuit, så ser vi fanger. Den stigende rente kan ramme mange boligejere. Det forklarer Mikkel Høgh fra Jyske Bank. De boligejere, der har lagt deres lån om, dem der har valgt fastforrentet lån, da de lagde om, de kommer ikke rigtig til at mærke noget, medmindre der kommer en kæmpe overraskelse. Dem, der har valgt variabelforrentet lån, jamen de kommer til at opleve, at deres boligydelse stiger. Morten Brun Pedersen fra Forbrugerrådet har et bud på, hvorfor så mange har lagt deres lån om. Jeg tror, det er noget af det, der gør, at vi ser den vækst, der er værd i de variabelforrentede lån. Det er simpelthen nogen, der har barberet af i restgælden, og så taget det variabelforrentede lån, fordi de ikke rigtig kunne have lyst til den ydelsestigning, som det ville have givet, hvis de tog fastforrentede lån. Mikkel Høgh afviser, at Jyske Bank skulle have givet dårlig rådgivning til deres kunder omkring boliglån. Det er god rådgivning at komme hele vejen rundt, så jeg vil sige meget klart, at vi opfordrer ikke folk til bare at lægge om. Vi gør opmærksom på, at det er en mulighed at gennemgå konsekvenserne med kunden. Og det er ikke den sidste rentestigning, som boligejerne kan forvente. Fordi det her det bliver jo ikke den eneste, det er i hvert fald ikke forventningen, den eneste for rentestigning. Og ECB, man regner jo med den tilsvarende stigning i oktober. Mange gør i hvert fald. Og så ellers fremadrettet også nogle stigninger, dog lidt mindre af gangen. Så vi kommer til at se nogle stigende renter i det kommende års tid i hvert fald. Ifølge Ritzau menes det, at over 250.000 danskere kan blive ramt af rentestigningen. Tidligere i dag åbnede udstillingen Inuit Art Exhibition i det grønlandske hus i Aarhus. Udstillingen indeholder udelukkende værker fra grønlandske og kanadiske kunstnere, og den månedlange udstilling har til formål at lokke folk til udefra. Vi håber, der kommer mange, som ikke nødvendigvis normalt har deres gang i det grønlandske hus. Med udstillingen i det grønlandske hus ønsker man at fortælle en historie, der ikke peger til den ene eller den anden side. Der er sådan en tendens til, at når vi taler om Grønland eller om Inuit, så ser vi fangeren i en kajak, eller vi ser den sociale elendighed. Og vi vil så frygtelig gerne fortælle den historie, som ligger ind imellem. Og det er ikke sikkert, at udstillingen giver den samme oplevelse for alle. Som grønlænder vil du måske have en større tendens til at kunne spejle dig i udstillingen, kunne genkende nogle ting, hvor at man som hvid dansker nok vil have mere en aha-oplevelse. Jo flere gange vi bliver modbevist i vores forestilling om, hvordan noget er, desto mere åbne bliver vi over for, at ting kan se anderledes ud, end vi tror. Og det er noget af det, kunsten kan. Det er noget af det, man kan, når man får en oplevelse, som giver en noget andet, end det, man forventer. Selvom værkerne og kunstnerne ikke er kendt i Danmark, er sagen en helt anden i Grønland. Den brede danske befolkning kender nok ikke så meget til dem, men hvis man siger Parma Brandt eller Vingmark Stork, så ved alle, hvem det er, når man taler med grønlændere.
Udstillingen kan ses frem til den 6. oktober og er gratis for alle. Det var alt for nu. Tak fordi I så med.